Oh my fucking god, man, det er fucking det lille lalle robot, der sidder der, fucking kæmper. Hov, forkert video. Min fejl, I får jeres Sunday salut nu. Fuck, Malling, du er en fucking idiot! Fuck, din fucking idiot, Malling! He's trying to sneak up on that steer over there and jump on his back. I told him I'd give him $20. Nej, det er fucking farligt. You're right, Emily, it's not. Kennedy! Nej, fuck, hvor sygt! Det kan man sgu da ikke gøre! Wow, hvorfor fanden sagde... What the fuck? Det er sgu da fucking farligt, det der! Fuck, jeg lavede et meme, men hold kæft, han må have slået sig ham der hoppede ned der. Hvem er det, der donerer? Hvem er det, der kalder sig min mors navn? Hvem er fuck er det, der hedder WeeWee? Hvem er det, der her? Hvorfor gider man? Helt seriøst, jeg har kuldegysninger lige nu. Jeg ved ikke, om I kan se det. Ja, så fie. Det er en fucking god sang, som blev ødelagt af det der pis, altså. Nå, Malling, jeg forstår simpelthen ikke det der. Jeg forstår ikke, er den eneste, der kvælder det? Det er nok. Jeg overgår det ikke. Jeg forstår det ikke. Inni. Nej. Hvad fanden laver ham der, når han... Hvorfor gør han sådan der? Mission Shilpen. Er han idiot? Han har en sygdom. Han har en sygdom, ham der. Nej, en taber. Hvor er hans mor og far? Går derind og giver ham en fucking losing. Nej, et svans, mand. Ej, den er helt gal. Nej. Jeg kan se, der kommer alle mulige åndssvage bemærkninger igen i dag. Om mit engelsk og mig og mit forskerniveau. Jeg ved ikke, hvorfor folk hele tiden siger det. Og jeg læser engelsk helt op på forskningsniveau. Jeg læser rigtig godt engelsk. Og jeg læser rigtig hurtigt og godt. Man må lige finde ud af, hvordan man staver til de forskellige dage på engelsk. Monday, Tuesday, Wednesday, Monday. Friday, Saturday, Sunday. These are the months of the year. There are 12 months in a year. Okay. These are the months. We'll sing it more than once and we'll hvem er det, der lader sådan en video her? Det er vel ikke ham selv? Say January. January. February. February. March. May. April. May. May. June. June. July. July. August. September. September. October. Oktober, det er vist det samme. November. November er faktisk det samme. December. Det var bare skotsk. Kan I simpelthen ikke fatte? Han snakker bare skotsk. Knollen, skal man gå på et dansk universitet, der skal man kunne læse engelsk på et forskningsniveau. Men det er ikke mig, der opfundet alle de ord. Jeg også derfor, jeg er ikke super god til engelsk. Jeg er sikkert langt dygtigere end jer. Jeg har altså HF-eksamen, og jeg har gået på videregående uddannelse mange år. Så jeg tænker mig her, klokken 9 vil jeg lige sige sko fra det studie nummer 20. Jeg har mistet 15 eller sådan noget. Skal vi sgu lige have... Ej, han drikker fiskefjes, eller hvad det hedder, det er så klamt.
Fisherman's Friends. Ej, det er klamt. Fisk, det er så fucking ulækkert. Sådan går livet, og nu sidder jeg... Jeg har sat alt som er på både Netflix og YouPorn... Nej... HBO... LOL! Oh my god. Oh my fucking god. Den er trist. Den var trist, den der. But I need to tell you something. Melling. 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 Just stand there for me. Just take your hand out your pocket for me. Have you got anything on you that you shouldn't have? Yeah. What? A drum? No. LOL! Ja, okay. Det var nice nok. Sygt nok også, man tør det der. Jeg skulle sikkert ikke så tæt på en. Fuck man, jeg bliver ødelagt af det her. Hvis det bliver ved sådan her, det kan jeg ikke klare. Hvad er det for nu? Hvem er det? Nej. Hvorfor får man lyst til at slå de der to unger? Nej. Nej. Ej, jeg er næste, der får lyst til at slå dem. Det må man ikke, men hvad laver de? Nej. Nej. Ikke, nej. Please, ikke mere. Ej, Jonas! Oh nej. Ej, jeg kan godt lide den. Jeg kan godt lide. Det er bare, når det først starter, så kommer der også børn i det blå hus og sådan noget. Det er bare det, jeg frygter. Men nice. Ah. Hvad hedder den? Den er helt slap, men min hjerne er stiv. Stik mig en kebab, min promille er massiv. Sej. Ja, det er sejt at være fuld. Sej at være fuldere. Fuck, det er sejt. Hej, mit tøj, det skulle være så moderne. Det eneste, jeg ikke har pakket af min hjerne. Vores anlæg, det har mange værdi. Pige, lad mig være din festival daddy. De der bukser, kan man se din rev i. Skal du ind og trylle med mig, ligesom Harry? Fortag, hvem har brug for live musik? Yeah. Når du har et AUX-stik. Hvad siger I? Drøn eller mos ud i chatten? De fleste siger drøn. De fleste siger drøn, men der er også nogle enkelte med mos ud i chatten. Altså, jeg vil sige noget. Jeg vil ikke sige, det er mega drøn. Men ud fra det, der er blevet kommet ind her til aften, så er det helt i top. Det er det. Det er helt i top, ud fra det, der er sket her. Nej, ham der er det griner i chatten. Jeg elsker ham der. Jeg elsker ham, der er en legende. Prøv at se, tastaturet, det flyver bare op. Det vælter mig op med de der fra tastaturet. Det er så fucking sjovt. What's this right here? That's your penis, alright. Nej. Fucking stor pik. What's this right here? Ej. That's your penis, alright. Er det seriøst? Fuck en pik. That's your penis, alright. Fuck en gøb han har dernede. Det er jo et våben. Det er jo et våben, han render rundt med dernede i bukserne. Hi, I wanna order pizza and Yelp says you're a good place. But I got a long order that's quite serious. So wipe that smile off your face, I can see it. I need a pepperoni pizza and a jiffy. Okay. Hell no, that ain't it. Stay with me. I need a combo and a couple supremes. A couple deep dish pizzas that'll bust through my jeans. Send a 20,000 inch meat lovers where the cheese is gooey. And a female driver that'll feed it to me. I need a margarita pizza with some buffalo mozzarella. A taco pizza pie that you can cover with sauce and peppers. A Detroit style Greek pizza. And 7 extra large barbecue meat pizzas. 5 pizza pizzas, please. With absolutely no meat, baby boy, nothing but cheese. I need a pizza made of money with a couple of G's stuffed in the crust. Take it out the register if you must. Altså, hvis ham der pizza bud, han kan... You sound like a pretty nice fella. So throw a little pizza in me out of pudding and gel. I got a couple people that are coming over tonight. Fat i den her ordre her, så er han sindssyg.
Can you repeat that order back to me, please? Hang on a minute. Hell no, I can't. Fuck, Makita. Seagull, get here. Den er altså flabet, den er. Ja, jeg er vi enige, bare jeg er vi enige. Stor støtte og sådan noget. You two are... Ja, det er helt sygt, de der kan der. Iskold. Nej, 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 en stiv stork. Det er da godt skalt. Nej, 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 er de dumme? Jeg er vild med det der klip der. Hold kæft. Han skyder ham lige nosserne nu. Det kan jo ikke lade sig gøre. Han skyder ham nosserne. Oh! Fuck, det var godt. Det var fucking godt, det der. Oh, det var fucking... Oh, nej. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Jeg kan ikke klare ham der. RIP headphone users. Okay, vi springer videre. Kampen videre sted. Han er altså også gang i den i aften. Han vil gerne være disc jockey. I får Sommerland. Han øver sig herinde og sådan noget. Det synes jeg er nice, den her. Hvad siger I? Tæt grøn eller mos? Jeg synes, det er fuldt grøn, det her. Mega, det mener jeg. Det er fuldt grøn. Ah, den er nice, den sang. Den er seriøst nice, det synes jeg. Hvem er Biff-fan ude i chatten? Hvem er Biff-fan ude i chatten? Men hej, hallo, det skal nok gå. Kan de ikke lave en sang, der for alvor... Min rap den svinger, men ikke i kvalitet. Matematikere, plus og minus. Rumfang, radius, kosinus og sinus. Med mig opgive at kunne finde frem til, hvordan min seance bringer jeg i trance. Show at post, det kan være deres kost. Mit overblik er køligt som permafrost. Min stil kan... Marvelous mos, lad vi fucking det hele. Helt drøm. Er dig, Lykke? Fuck, man. Man glæder sig nu til 90. fest, er vi enige? Max sprittet. Max sprittet. Så er der gang i en chat. Ille, jeg lider det. Jeg vil gerne have dig. Ille. Hvem er det, der gør det? Der er en, der har siddet og gjort det. Hvem er fucking det? Der er en, der sætter sådan en... Føj for fanden. Hvem er det? Hvem var det, chat? Skriv lige, hvem det var. Herr Buk. Fuck en stiv pivot. Ej, han er helt... Kæft. En stivert. Jeg tror ikke kun det er sjovt, at ham der har fået mormor. Binder, binder. Binder, vi er jo lige blevet gode venner. Fandt det svin. 3 måneder efter spurt. Selvfølgelig giver det god støtte til mig, der er der kun tvivl om. Jeg skulle have været hyggelig.
kommer det på is. Helt i Sjøbjørn, Jeg har ikke hørt den her sang før, men den er drøn. Der er et eller andet drøn ved den. Jeg kan ikke helt være det. Der er et eller andet. Der er et eller andet lækker ved den. Er vi enige? Mit. Njau. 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 Njau.